Jeg er Sanne Bjerregaard. Med den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan jeg laver en nem og helt usynlig vendemaske. Jeg har strikket hen til, hvor jeg gerne vil vende mit arbejde. Så vender jeg. Så tager jeg tråden op på højre pind, sådan der, og går ind i første maske, som om jeg vil strikke den vrang, og tager den løs af. Så strammer jeg garnet bagover, så masken bliver trukket dobbelt op på pinden. Så holder jeg godt til, og så strikker jeg videre. Nu viser jeg lige masken fra den anden side. Jeg er kommet til, hvor jeg gerne vil vende. Så vender jeg mit arbejde. Så tråden op på højre pind. Og på samme måde går ind i masken, som om den skal strikkes vrang. Og trækker tråden godt bagover og holder godt til. Og så strikker jeg videre. Sådan. Nu kommer jeg til vendemasken fra før. Den strikker jeg bare helt almindeligt, selvom den ser ud som om den ligger dobbelt. Sådan der. Og strikker videre. Det var de usynlige vendemasker.